Ja. Hej, det er Sander fra Isus. Der vil jeg gerne præsentere Vans Chukka Boot. Vans har lavet den her super fede Ruskins Chukka støvle. Den har en fed detalje heroppe, at den er polstret og har en læderkant indvendig. Har en super fed skridsikker sål. Meget fleksibel sneak. Du får det lille diskrete Vans logo her. En lille off-the-wall detalje her bagpå. Vans Chukka Boot.